I informationsteknologi har vi fået til opgave at lave et script, Google Apps script, og det måtte vi lave i Docs eller Sheets eller Forms eller altså hvad der nu er af dem, alle de der Google et eller andet. Og det skulle bare være sådan en tilføjelse, et eller andet, ja, et eller andet tilføjelse, som har en funktion, og jeg har så valgt at lave et form for hjælpemiddel. Nu har jeg her et helt almindeligt dokument i Docs. Det skal lige siges, at jeg har valgt at lave sådan en funktion, der kan oversætte. Og det kan man også læse heroppe. Det hedder dokumentet. Men det, altså, her er der ikke noget specielt. Der kan jeg bare skrive, hvad jeg nu vil. Men så har jeg så tilføjet en funktion, som kan oversætte. Og det er heroppe i ekstra. Kan man så trykke på oversæt, eller hvis det ikke er andre muligheder der, så kommer der lige sådan en lille en sidebar herover ved siden af. Og så står der her oversæt, og så står der teksten, der skal oversættes. Og her skriver man det, man gerne vil have oversat. Og så kan man vælge mellem nogle sprog her: dansk, engelsk, fransk, hollandsk, tysk og italiensk. Og så trykker man her for at få det oversat. Så hvis jeg nu skal oversætte fra dansk, hvad siger vi? Vi siger violin, selvom det nok ikke har en stor forskel. Okay. Ja, den besked kom så lige op, fordi det er 2 danske sprog, og det skal man bare lige. Så oversendte til violino. Så der behøver jeg faktisk ikke engang at trykke på oversæt. Og mere er der sådan set ikke det, så kan man lukke den der, og så kan man selvfølgelig gå over og trykke igen. Altså det er sådan, hvis man lige har noget, der skal oversættes her, i stedet for at man skal ind på Google Translator. Det er jo den samme translator, der bliver brugt. Den er bare blevet sat herind, kan man sige. Og så skal vi jo igennem koden. Så der går vi lige herind, hvor vi har en kode. Og heroppe kan man se en oversigt over, hvilke sprog man kan vælge. Og her, det er sprogene, som de står i den liste, der er der. Langs, eller langs, står for languages, altså sprog. Og det her, det er så koderne for de sprog, og det skal stå i samme rækkefølge og så videre. Og så har vi en funktion, der hedder OnOpen, og det er simpelthen her, man tilføjer en menu. Og det er det, vi har her. Altså, det er jo, eller, ja, man tilføjer den her ekstra del af menuen her, som jeg har valgt at kalde ekstra. Der kunne man godt finde et bedre navn, men ja, nu tager man lige sådan der. Og så tilføjer man et item, det vil sige, at man tilføjer den der. Ja, det var sådan set det. Det vi har her, det er, hvor der bliver lavet noget HTML i sidebaren. Altså, og vi får lige være enige, så er det her over sidebaren. Hvor vi har, altså her laver den en applikation, og her laver den titlen, oversæt, den er her. Og her sætter den bredden på den.
bredden på sidebarren. Og panelet, også her ved var panel, det er sådan set indholdet, vi har herover. Som, altså der laver den et vertikalt panel. Og så har vi så en label, hvor der står teksten, der skal oversættes. Den har vi her. Jeg tror faktisk, det var nemmere, hvis vi lige gør sådan her. Ja, det var det også. Men så gør vi det, at vi sætter, ja, der var den der. Og så laver man et panel mere. Og det er så horisontalt, det er den her. Altså inde i det første panel laver man et nyt panel. Og i det panel bliver lavet en tekstboks, og det er den her. Og navnet på den her, kan man så sige, det er input tekst, men det er selvfølgelig ikke noget, man kan se ude på fronten. Og det her, det er sådan set bare størrelsen af den. Altså det der. Og her ved siden af, her, det er jo så det, vi har her, hvor den laver en liste med alle de sprog, vi har heroppe i starten. Og her, ja, det siger lidt sig selv. Imellem har vi oversæt-knappen der, hvor ja, det den gør, det er, at den bare oversætter det. Og nedenunder har vi en label mere, hvor der står den oversatte tekst. Og nedenunder det er der så et output panel. Det første, det var et input panel, men det første, eller andet, undskyld, var et output panel, og det er så det, vi ser her. Og det er et tekstboks mere med de her, med den hedder så output tekst, og den har så de her, den størrelse her, og så ved siden af har vi en listeboks mere, direkte oversat fra engelsk. Og det siger igen sig selv. Her har vi noget server halløj, hvor den egentlig går ind og får adgang til server. Hvor vi har en serverhandler, der hedder Switch Languages, hvor den kommer til at bruge igen. Men hernede, der oversætter den, hvor den går ind og bruger handlers. Og ja, her oversætter den også, hvor ja, den oversætter, hvor vi har en funktion, altså en funktion, der hedder translate, hvor den går ind og her finder den sprog, der skal oversættes, det vil sige input language, og output language finder den så her, som er det der, det der så kommer der. Og her oversætter den det, og her oversætter, og lige her oversætter den det så. Så den her oppe i, her var vi, handlers, havde vi sådan en serverhandler, der hed Switch Languages. Og den bruger vi så hernede, hvor den, hvad man sige, kalder tilbage.
Og her finder han igen sprog, der skal oversættes. Og så det, der skal oversættes til. Altså her, der oversatte den det kun. Og hernede finder den så igen de her, det man har skrevet op i. Den der op. Og så det skal oversættes til, og så sætter den det ind i den her. Og hernede, det er bare sådan nogle design detaljer. Så altså, der var egentlig ikke mere i det. Nu tog jeg jo kun et ord før. Nu kan man sige, hvis man nu tager en sætning, og lad mig tage den der. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, om det er... Jeg ved faktisk overhovedet ikke lige, om det, når man siger det helt præcist. Men altså, vi har jo den der med, at Google Translate ikke er helt så god til at lave til at oversætte noget, men det er helt klart en hjælp. Så derfor tænkte jeg også, det ville være en god idé med sådan en oversætter her. Det var sådan set alt det, jeg havde. Så bye bye.